Mo, det er tid til at sige farvel igen. Der er lige en fest på søndag, men så er det jo så er det slut for den her gang. Ja. Hvordan har det været at komme hjem og vinde det dobbelt? Jo, det var fedt jo, og det var også det, som planen var at komme hjem og kunne vinde nogle trofæer, og så selv kunne komme i gang igen, efter at stå lidt stille, og så er det jo fedt, og specielt også at vinde den på den måde, og vi havde været igennem en hård rejse, og så synes jeg, vi slutter godt af, og også fortjent, og det er det, der er vigtigst. Du sagde jo farvel til København, og goddag til Ajax og Amsterdam. Og så kom du alligevel hjem igen. Har det ikke været lidt mærkeligt? Jo, så det er jo ikke det, man havde forventet i starten jo, men det kan gå hurtigt i fodbold, og ting kan ske vildt hurtigt i fodbold jo, så det er jo sådan, fodboldverden er. Det går op og ned, og det skal man være forberedt på, og ja, det er dejligt at komme hjem og få lidt glæde igen, og så kan man stå endnu bedre, når man kommer tilbage. Og nu har du så været her et lille år. Er du blevet en bedre fodboldspiller af at tørre røv med de andre Superliga-spillere? Ej, selvfølgelig er jeg blevet bedre med mere kamp og udvikle mig mere og spille på det. Også et super godt hold, og hvor vi også har spillet et europæisk og kunne få vundet nogle trofæer igen og blive ved med at klø på. Det har været godt. Hvis jeg påstår, at du er blevet mere moden Mo, siden du tog afsted til Amsterdam, altså at komme hjem og få det år hjemme, hvad siger du så? Jo, altså det er da klart jo. Man tager jo også nogle ting med. Det er jo ikke, fordi jeg ikke har lært noget i Amsterdam og også blevet mere moden der. Og det er da klart, at det kan man også få udviklet, og det fik jeg også her med at spille mere kamp og kunne blive en endnu bedre spiller, så man står endnu bedre til den opgave, der venter i. Og hvad så rent praktisk nu? Nu har I en fest på søndag, og hvad skal der så ske for dig? Jo, altså skal vi bare fejre det og nyde det med holdet, og det er jo bare som det plejer jo, og så skal man jo afsted jo, men først skal vi jo fejre det og have det godt alle sammen, og ikke den eneste, der smutter sikkert, han tager også afsted jo, så det bliver en hård dag, også en god dag, men jeg tror også, det bliver en ret følsom dag for os alle sammen, specielt med Sikker, som har været her i lang tid, og han er virkelig et godt menneske, og han har ramt mange spillere, og virkelig, jeg tror, det bliver en følsom dag, men igen, en god dag. Og så skal du til Ajax, når du har fået noget træning, inden de går på ferie, eller går de også på ferie nu? Nej, de er gået på ferie, så må vi vente og se, om man skal med landshold eller ej, eller så det er jo bare Ajax-spiller, så er man bare tilbage der, og så er det, som det plejer. Ja, jeg tror, det er på tirsdag, der er landsholdsudtalelse. Hvad regner du med der? Det ved jeg ikke. Altså, lige nu så fokuserer vi bare her, jo, og har det erklæret her. Og hvis man er med, så er det klart, så er man stolt af det, og kunne hjælpe sit land. Jo. Men det er da klart, det er ikke op til os selv. Jo. Men i hvert fald til rådighed, hvis det er. Men jo, altså, fokuserer bare her lige nu. Men Mo, du har været en fejre. Det skulle være lidt mærkeligt, hvis julemanden ikke kunne bruge dig, ikke? Det ved jeg ikke, jo. Det er op til ham, jo. Han er mand, der vælger desværre valg. Og så hedder det ellers preseason med Ajax, og der skal du kæmpe dig til en plads på det hold? Ja, det er bare ned og arbejde endnu hårdt og kunne se, hvem der bliver træner. Får nok en ny træner, når vi kommer derned, jo. Så det handler bare om at stå skarp og stå endnu skarpere, end man har gjort. Og så ja, så kan det være, at man kan vise sig godt frem. Mo, hvis ikke jeg når at fange dig på banen på søndag og give dig en høj femmer, så må du have det forrygende. Det har været en kæmpe fornøjelse at have dig tilbage igen. Det er jeg sikker på, jeg siger på vegne af alle fans, der følger den her klub. Tusind tak. Lige over. Tak. Hvem havde de højeste odds på FCK's kampe i sidste måned? Det var igen Unibet.